er vi her ved, hvad det hedder, Afroditis fede sted. Og det er også første chance til at teste vores videokamera. Vi kan lige prøve at lave et lille hurtigt panorama view her. Vi har stadigvæk cirka 30 grader og sol. Og det her det er nogenlunde sådan, der ser ud. Der står Visus ude. Han har allerede badet de første kvarter. Han har faktisk ikke været op på vandet endnu. Så er der en rigtig turistfælde herhenne, og alle folk de skal se der, hvor Frodita hun stod op af vandet. Jeg tror, det er den klippe derude, men vi er ikke helt sikre. Det kan også være den store om bag.